Og næste her på kanalen, hvor har vi AV, MVG og Chal, der forklarer om de hårdeste tider i deres liv. Værsgo. MVG, dobbelt mere. Das bist du Jack. Hårde tider vender alle sider, mens det bare viser alle de andre sider. Med venner der fordrager og forældre der forarver, homies der skader og stikkere der slader. Det her hvor jeg kom fra, det her hvad jeg blev til. Så hvis der skal mere på ved MVG og Chal slå, mens det er på det fedeste flow. Vores mødested er på The Saints Row. Hårde tider, fjender der bilder, mens panserne bare sidder og skider. Og mennesker der lider, og folk der kniver mellem klingerne på den skarpeste kniv. Hårde tider, fjender der bilder, mens panserne bare sidder og skider. Og mennesker der lider, og folk der kniver mellem klingerne på den skarpeste kniv. Let's go. Hårde tider, fjender der bilder, mens panserne bare sidder og skider. Og mennesker der lider, og folk der kniver mellem klingerne på den skarpeste kniv. Hårde tider, fjender der bilder, mens panserne bare sidder og skider. Og mennesker der lider, og folk der kniver mellem klingerne på den skarpeste kniv. Hårde tider, fjender der bilder, mens panserne bare sidder og skider. Og mennesker der lider, og folk der kniver mellem klingerne på den skarpeste kniv. Hårde tider, fjender der bilder, mens panserne bare sidder og skider. Og mennesker der lider, og folk der kniver mellem klingerne på den skarpeste kniv. Let's go. Hvis der skal mere på, så få den op at stå. Alle ved jeg er mega rå, fordi alle mine navne så må alle kællinger stay på. Vent, der kommer en til. Du ved jeg er vild, du ved hvad jeg vil. Du så mig sidde inde, og du vidste lige hvem du skulle finde. Chal gik løs, bankede væk som den klamme tøs. Slag efter slag, de lå i lag. Let's go. Hårde tider, fjender der bilder, mens panserne bare sidder og skider. Og mennesker der lider, og folk der kniver mellem klingerne på den skarpeste kniv. Hårde tider, fjender der bilder, mens panserne bare sidder og skider. Og mennesker der lider, og folk der kniver mellem klingerne på den skarpeste kniv. Hårde tider, fjender der bilder, mens panserne bare sidder og skider. Og mennesker der lider, og folk der kniver mellem klingerne på den skarpeste kniv. Hårde tider, fjender der bilder, mens panserne bare sidder og skider. Og mennesker der lider, og folk der kniver mellem klingerne på den skarpeste kniv. Hvad fanden er det? For helvede mand, panserne! For helvede mand! Nu igen!